Nej, vi skal stå. Her på stolen. Den. Okay. Hej. Jeg er ikke i gang. Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spille fodbold. Og vi skal lave en challenge. Ja, faktisk 3 challenge. Og man får 3 forsøg. 3 forsøg til at skyde. Det er challenge, vi skal lave. Okay. Det er overlægger challenge. Det kaldes stolpe challenge. Stolpe challenge. Og hvad er det sidste challenge? Det finder vi ud af. Jeg starter. Crossword challenge. Han rammer som en god. Den er helt vildt flad. Så er det lige klart, at vi skal have nu. Hvad gør du? Ja, så rammer han ikke. Det var vores første forsøg. Altså, velkommen til den her video. I dag skal vi lave crossword challenge. Og nogle andre. Man får også kun 3 forsøg. Men vi skal lave stolpe challenge, overlægger. Og så laver vi den en spænding til allersidst. Men jeg starter. Vent. Okay, er I klar? Nu! Er det klart, Stu? Okay. Han tager lige en tur til. Det var første forsøg af vores. Nej! Den er ramt som en ko. Nu! Okay. Nej! Andet forsøg. Captain, den står. En gang til. Okay. Når du allerede har trykket på film, Sidste forsøg til Kasper. Nu! Tredje forsøg. Det var også aller sidste forsøg. Ingen af os ramte. Videre til næste challenge. Så er det stolpe challenge tid. Kasper første forsøg. Kan han ramme? Det kunne han ikke. Han ramte 30 meter væk. I stolpe challenge. Karls forsøg i stolpe challenge. Det var hans første forsøg, og også mit. Kaspers andet forsøg. Dam. Ja! Nej! Nej! Karls andet forsøg. Og hvis I så, det var andet forsøg. Kaspers sidste forsøg. Kan han lukke den? Kunne han slet ikke. Kan han ramme direkte i midten? Karls tredje forsøg på stolpe challenge. Det ser ud til, at jeg vinder! Woo! Første challenge vundet. 1-0. Vi nåede til sidste challenge. Sidste challenge er klar. Det kan godt være, at I ser lidt sløs ud. Han savede den! Mit første forsøg. Han lægger den direkte over, og der er mål! Andet forsøg. Så det er min tur igen. Se jer. Jeg glemte noget at sige. Husk at subscribe og abonnere på min kanal, hvis I kan lide det. Ja! Walking road. Mit andet forsøg nu. Nej, vi laver den ikke helt forfra. Nej, det var sidste forsøg. Skal jeg skyde mit forsøg igen? Jeg skyder lige mit forsøg igen. Fordi kameraet, det duede ikke rigtigt. Så det var ikke så godt. Mit sidste forsøg. Nej! Karl vandt den her. Så skal vi finde en challenge til os her. Så man kun har et forsøg til at klare.